Hej, lige nu står vi ude foran døren til den, der bliver årets spiller på 2016. Og vi skal ind og kåre den nu, så det er lidt spændende. Se, hun åbner døren. Hej! Hej! Hej, Jort! Hej, Jort! Tillykke, du blev årets spiller, Jort! Der var heldigvis en ekstra nøgle, og så får hun lige lidt kaffe og sunder sig lidt. Og så skal vi jo lige se, hvad det er, hun har fået. Ej, seriøs! Ja! Og klub, og hvem skal man sådan? Ja, alle jer, der har stemt, altså for søndag. Mange tak!